Hej og velkommen. I den her video vil jeg gerne fortælle lidt om det at spore ting. Jeg var en lille smule inde på det i går. Det her oplæg, det er fra 2016. Jeg var forbi min mor, fordi hun havde ringet til mig og sagt, at hun ikke, hendes nøgler til hoveddøren kunne hun ikke finde. De har været væk et par dage. Hun havde været i byen, vidste hun. Og så havde hun på en eller anden måde kommet ind, da hun kom hjem. Og derefter, der var nøglerne væk. Og hun var selv bange for, at hun var kommet til at lade nøglerne sidde udenfor, og nogen måske så havde taget dem. Det kan godt være, at nogen havde taget hendes nøgler og smidt dem i postkassen. Men hun kunne heller ikke komme i postkassen, fordi postkassenøglen var også i nøglebundet. Og hun havde ikke nogen ekstra nøgle. Og det er også en ret dyr nøgle at få lavet, fordi den er sådan kodet til nogle forskellige døre, blandt andet et vaskeri og et skur og så videre. Og det gik hende lidt på med den her nøgle. Og så hun spurgte, om jeg kunne komme forbi og prøve at se, om jeg via kortene kunne finde nøglen. Og det gjorde jeg så efter et par dage, hvor hun så havde været hjemme i et par dage, fordi hun ikke kunne gå nogen steder. Og når hun gik med sin hund, når hun skulle gå tur med den, så gik hun fra en ulåst dør. Jeg spurgte en lille smule ind til det med nøglen, hvor den kunne være henne og så videre, og så lagde jeg kortene ud på bordet i sådan et stort kaos, ikke en bunke, som de ligger her. Og så bad jeg hende om at trække 2 kort med venstre hånd, for at finde ud af. Altså spørgsmålet var, hvor er nøglerne henne? Det var spørgsmålet. Og min analyse af de 2 kort, som dukker op her, der bruger jeg virkelig intuition og fantasi, fordi der er jo ikke noget kort, hvor der står, der ligger nøglerne, vel? Og jeg ser også lidt anderledes på kortene, end jeg ellers ville have gjort til sådan et spørgsmål som det. Det første kort, 4 bærer, det er noget med gode erindringer. Hvis jeg bare sådan, hun trak hurtigt 2 kort, jeg kigger på dem, og så siger jeg til hende, at ved du hvad, du ved godt, hvor de nøgler de er henne. Fordi du skal bare, du skal være omhyggelig, og så skal du skal være omhyggelig med at tænke over, hvor du har lagt dem. Fordi du ved det godt. Jamen det har jeg været, siger hun. Og hun prøvede at tænke igen, og vi gik situationen igennem igen, fra da hun kom hjem, hun havde været til en fødselsdag, og hun fortæller blandt andet, hun havde en lille taske med, og den havde hun kigget i flere gange, og der var de ikke. Og hun har også kigget alle mulige andre steder. Ja. Kan jeg ikke trække et hjælpekort, spørger hun så. Fordi jeg kan ikke sige noget til hende, som stiller hende tilfreds med. Og det er jo klart, fordi jeg kan ikke sige til hende, der er nøglerne. Det kan jeg ikke ud for de 2 kort her. Det er som sagt for ind, hvis man kan sige det sådan, det er, at du er simpelthen nødt til at koncentrere dig, fordi gå det nu igennem igen.
Det skal også siges, at jeg havde også hjulpet med at lede efter nøglerne. Det var der også nogle andre, der havde, og ingen kunne finde dem. Og så pludselig, så tager hun et kort mere. Jeg trækker altså lige et hjælpekort, siger hun. Og så siger jeg, svaret er her, så det behøves du ikke. Nej, det gør jeg. Så hun kan simpelthen ikke lade være. Og det irriterer mig faktisk lidt, at hun gør det. Men sådan et lille eksempel på, at måske var det, der skulle til. Det sådan set i bagspejlet. Så det gav mening, hun trak et ekstra kort, som hun så kaldte hjælpekort. Og så trak hun det her kort til stjernen. Og lige det, hun trækker, så siger hun, ej. Så hun får simpelthen en association, og det kan simpelthen ikke passe. Jeg har kigget i den taske. Så går hun ud i en skuffe, hvor hun har forskellige tasker. Sådan små dametasker. Og så tager hun den taske, hun havde med. Og jo, siger hun så ude fra entréen af, kan jeg høre. Den er sgu her. Og så kommer hun ind med taske og nøgle. Når det er sådan, at når videoen her er færdig, så lægger jeg lige et billede op, hvor I kan se, hvor I kan se oplægget fra, det er fra 2016. Og der kan I se både oplægget, altså kortene, og I kan se tasken. Altså hvorfor hun kom til at tænke på tasken, da hun så det her kort. Min analyse er stadigvæk korrekt, synes jeg. Og det handler om, det er fordi, at på tasken, der er en stor stjerne. Og det synes jeg, der er helt fantastisk. Og der er jo stjerner allerede her. En 5-stjerne pentagram. Og det er faktisk også det, der er på tasken. Og man kan sige, jeg ved ikke om den person, der sidder her, rent faktisk peger på stjernen som tænk stjernen. Men det var ikke nok for hende der på det tidspunkt. Og så trækker hun det her hjælpekort, som er stjernen fra den store arkana. Og så var den der for hende. Jeg synes, det var helt fantastisk. En anden ting er, nu det her oplæg fra 2016. Jeg kan spore mange år tilbage med oplæg, fordi jeg tager et billede af alle oplæg og skriver dato og hvad der er blevet spurgt om. Så kan jeg altid gå tilbage og se oplæg. Det kan også være, at en spørger kontakter mig om et eller andet spørgsmål, man har haft til et oplæg, man har til et oplæg, man har fået en gang. Og så kan jeg gå tilbage og se oplægget igen. Men også for mig selv, den tarot udvikling, jeg har været igennem, især i starten, så er det en rigtig god slags logbog, simpelthen for at blive bedre. Så det kan kun anbefale, man gør. Tag et billede, skriv dato, og hvad for et spørgsmål bliver stillet. Det er også sjovt at se tilbage på og se, hvordan man så på et oplæg en gang, og hvordan man ser på det nu. Og så måske igen senere hen, hvordan ser man så på oplægget. Ja, et oplæg skal selvfølgelig ses som nu og her, og ja, det giver mening, at altså man ser det jo med den viden, man har lige nu. Selvfølgelig gør man det. Men jeg synes, det her det var et fantastisk oplæg, og prøv nu at lægge mærke til billedet her, når videoen stopper, hvor kortene ligger der sammen med tasken. Et billede, der blev taget lige efter. Jeg synes, det var et fantastisk oplæg. Og hun fandt nøglerne, og det var jo det hele gik ud på. Og hun synes også, det var helt fantastisk. Og ja. Og så lidt om det her med, hvis nogen vil trække et hjælpekort, så lad dem trække. Måske er der en mening med det.
Der var meget energi i, at hun virkelig ville trække det her hjælpekort. En lille kort video i at spore ting. Brug fantasi, intuition. Måske skal man se lidt anderledes på kortene, end man ellers vil gøre, når det handler om at spore ting. Eller spore mennesker. Fordi det kan man også gøre. Det må blive en anden video. Ja. Tak for nu herfra.